Godt. Her har vi vores AlphaSiv projekt, hvor vi skal have tilføjet nogle tests. Vi har 2 punkter, vi godt vil igennem. Det er produktion af unit og attacking. Og vi starter simpelthen med vores produktion af unit. Og vi har vores test lige nu. Der er ikke særlig mange tests i. Vi kan prøve at køre den og se hvad der sker. Hvis den er skidt at køre. Til unit test. Ja, der sker så ikke så meget, fordi vi ikke har nogen test. Så det vi gør, det er at vi starter med at tilføje en test. Quickly add a test. Der var en test der. Så nu har vi så lavet en test, hvor vi spørger om City kan producere en settler. Vi har en City på den her position, som vi opretter, og så går vi ind og kalder City's get production metode. Ja. Før vi går ind og ser på det der sted, der skal vi selvfølgelig lige tjekke om testen den fejler. Det gør den sjov nok, og hvor er det den fejler? Det er ved vores assert equals, hvor vi kan se at den forventer settler, men den får null. Så vi forventer at vi får en settler der, men det er faktisk null at vi returnerer her. Så vi rykker ind i vores City implementation, hvor vi kan se get production, den returnerer null. Så hvis vi nu vil lave en lille ændring herved, så kan vi jo tage vores game konstant, hvis den ellers. Wow, det var ikke helt sjovt. Game konstant, og så tager vi vores settler, og så er det bare det vi returnerer. Det er vores lille fake it metode. Så går vi tilbage til vores test, og sjov nok så virker den nu. Godt. Nu virker alle vores tests, og så kører vi simpelthen bare forfra. Så vi tilføjer en ny test. Vi holder os gerne til produktion, fordi nu skal vi da også lige tjekke om vi ikke kan lave en archer. Og det er så samme by vi kører med og det hele. Og vi ser, nej, den fejler. Ja, så har vi jo så et problem der. Den får simpelthen settler, selvom den vil have en archer. Så må vi ind i vores kode her og ændre lidt. Så nu er det ikke nok med settler, bare nu skal vi også have archer ind. Yes. Som vi kan se på de 2 tests herude, så er der rigtig mange ting der går igen. Det eneste vi vil ændre på, det er faktisk bare en variabel. Så hvis vi nu går ind og bruger noget triangulering herved, hvor vi så kan se at vi vil have en eller anden variabel ud, så kan vi ændre vores game constant settler her til at returnere vores production, som vi har lavet til en streng. Vi skal jo så have en eller anden metode til at kunne ændre på den, så hvis vi nu laver en void, der hedder setProduction, som kører en production på den streng den får ind, så kan vi da gå over og teste om det ikke skulle virke. Og det gør det jo så selvfølgelig ikke, fordi vi skal også have ændret lidt i vores test. Vi skal jo netop ind og give den værdi, som der skal ændres. Så nu har vi tilføjet til vores test, at vi rent faktisk får vores by til at gå ind og ændre den her produktion. Så vi har været inde i vores produktion, eller i vores source kode og ændre noget, hvor vi har tilføjet en metode, som vi så bliver nødt til at tilføje i vores test for at kunne få det til at virke. Nu kører vi vores test og ser at det virker sådan. Godt. Da vi nu har vores produktion til at fungere som vi godt vil have den til, så går vi over i vores testliste og ser hvad det så er vi vil have gang i. Der er det vi kan se næste punkt på listen, det er noget attacking vi godt vil have gang i. Så vi tilføjer en lille test. Godt. Det første vi vil herved, vi tilføjer vores test, hvor vi vil ind og tjekke om vi kan have 2 units der angriber hinanden, og så vil vi se hvem af dem der vinder. Og yes, vi starter med at se at den fejler simpelthen, og det er på grund af at
vi har et eller andet expected output, som ser meget underligt ud, men at det er noget, vi rent faktisk får. Og vi vil godt have en U1, en unit 1, som skal være a player red. Det er godt den, vi vil have til at ende, fordi vi her i den her test går ud fra, at det er unit 1, der angriber unit 2. Og derfor skal unit 1 være den, der vinder. Så vi går over i vores game implementation. Og der har vi så vores resolve battle, som er den metode, vi vil have til at melde vinderen tilbage på. Og vi kan se hernede, at vi kalder netop resolve battle for unit 1 og unit 2. Vi går så herover, der kan vi se, at vi får to units givet med, en attacker og en defender. Og vi vil godt have vores attacker til at vinde. Så vi går derind, og så skriver vi vores attacker her. Bare, det var vores lille ændring. Så går vi tilbage og prøver at teste. Og den virker. Så nu kan vi, hvis vi har to units, så kan vi tage en attacker og en defender, og så kan vi få attackeren tilbage som vinder. Så nu tilføjer vi en test for, hvis vi nu har et unit, og så rent faktisk flytter det hen på en anden unit. Som herved. Vi ved, at vi har en Legion på 2-0, og at der er en Archer på 3-2. Jeg mener i hvert fald, det er sådan, de vinder. Og nej, det er omvendt. Det er en Archer på 2-0 og en Legion på 3-2. Og det vi så vil se nu, det er, hvis vi nu tager fat i det unit, og så bruger vores move funktion til at flytte den, og hvis vi så ender med at flytte den oven i en anden spillers unit, hvad der så skal ske. Det vi godt vil have til at ske, det er, at det skal være vores attacking unit, som herved er vores archer. Det skal være den, som bliver stående tilbage. Og archeren, den skal så stadig tilhøre rød spiller, og ikke komme til at tilhøre blå spiller. Så vi har tilføjet vores lille test. Nu tjekker vi, at den fejler. Det gør den. Og så må vi gå ind i vores kode og ændre noget. Yes. Vi går over i vores game implementation og finder vores move unit metode. Og der har vi nogle andre ting, som vi ignorerer, fordi at det har ikke noget med den her del at gøre. Vi har det her punkt, hvor at, vi egentlig godt vil ind og have vores units med den på den plads. Så hvis vi nu tager vores gamle unit, fjerner fra vores hashmap, og så flytter det over i den nye plads for det unit. Så vi tager fat i vores unit map, fjerner, og så putter ind på den nye position. Så går vi over og tester, om det virker. Og ja, det gør det sørme. Så nu har vi faket, at vi kan rykke over, fordi den anden unit, der ved vi ikke helt, hvad der sker. Den forsvinder i hvert fald på en eller anden måde. Godt. Vi har så et par pladser på vores map, hvor vi har et hill og noget ocean, og på de steder, der skal units helst ikke kunne move. Så vi tilføjer en ny test, hvor at vi har vores unit på 2-0, og den forsøger vi at flytte hen på 2-1. Og det starter vi med at gøre, og bagefter så kører vi vores assert, at vi godt vil finde ud af, om det er muligt at move vores unit fra position 2-1 til position 2-2. Og det er en assert false, fordi den gerne skal ende ud med en false værdi her, fordi det skal være umuligt at flytte hen på bjerget på plads 2-2. Så vi kører vores test, og ja, der ser vi, at den fejler. Så vi må gå ind i vores game implementation. Ja, og som vi kan se her, der har vi vores check tile type for moving allowed, og lige nu der returnerer den bare true. Så den springer vi simpelthen over hele tiden.
Og det er lidt et problem, fordi hvis det nu er et mountain, så skal vi jo gerne have en false til. Så hvis vi tilføjer en lille if-sætning, så vi har vores if-sætning her, der siger, at vi får fat i den tile fra den position, vi rykker hen til, og finde ud af, hvad for en slags type det er. Og hvis det er en type af mountain, så returnerer vi false, og ellers så returnerer vi true. Og så går vi ind og kører vores test, og nu er den korrekt. Så vi har været inde lige at fake en lille metode ind, hvor vi bare tjekker for kun mountains. Så vi har tilføjet en ny test, hvor vi tjekker om med ocean, og den skal så også gerne fejle. Og der har vi så et lille problem, at den er forkert, så vi går over i vores game implementation, og jamen så smider vi da bare at ja, hvis vi nu kopierer det her og smider else if ind her, så en ocean ind der, bang. Yes, og nu kan vi så se, at vores metode den virker. Vi har ingen fejl, og vi har vores game implementation, at ja, vi har i vores alpha 7, at enten så skal det være ocean eller mountain, at vi ikke kan komme hen på, og ellers så kan vi egentlig gå alle andre steder. Så den må jo på alle andre tiles i hvert fald. Så den returnerer bare true ellers. Så her der behøver vi ikke bruge noget triangulering, da det er specielt tilfælde her. Færdig, slut.